Skhirtladze får den der helt alene med Schubert. Skhirtladze ligger den på tværs til Vatsadze, og et drømmemål, synes jeg faktisk, at Silkeborg her rigtig godt sat op af Robert Skov, og så den her georgiske duo 2-0 her 5 minutter før pausen. Ja, ja, det er fint. Det er rigtig fint. Godt Silkeborg-spil. Skhirtladze. Vatsadze, stor mulighed til 3-0 her, og det lykkes for Mate Vatsadze med 3. Silkeborg Vatsadze får lige bristet sig fri, og så et godt chip hen over Schubert iskoldt. Altså en helt fri spiller inden for en mål. Skhirtladze, så skal han gøre det til 4-0. Benytter lige den, vi nu kan kalde det georgiske vip her på Jysk Park, og gør det til 4-0. David Skhirtladze.